Vi har haft kontakt med WHO rigtig mange gange i forbindelse med fund vedrørende uspecifikke effekter, og første gang var i forbindelse med, at WHO rekommenderede en ny højtitter-mæslingevaccine. Den blev faktisk udrullet i Afrika, uden at man havde lavet studier af dens effekt på den samlede dødelighed. Man var sikker på, at det ville være en god idé, fordi det den her nye højtitter-mæslingevaccine kunne, det var, at den kunne faktisk gives til børn helt ned i 4 måneders alderen, i modsætning til den normale mæslingevaccine, som først kunne gives ved 9 måneders alderen. Og det betød altså, at man helt automatisk tænkte, kan man beskytte børnene mod mæslinger tidligere, så må det jo være godt for deres samlede overlevelse, fordi så dør de jo ikke af mæslinger i de her måneder mellem 4 og 9 måneder, som de ellers ville have gjort. Vi testede, hvordan den nye højtitter-mæslingevaccine virkede over for standardmæslingevaccinen, og vi fulgte børnene med henblik på den samlede sundhed, den samlede dødelighed op til 5-årsalderen. Og det, som viste sig meget overraskende og også meget chokerende, det var, at børnene, der havde fået den nye højtitter-mæslingevaccine, de døde mere end de børn, der havde fået den almindelige mæslingevaccine. Og det, der var endnu mere overraskende, det var, at når vi delte det op på drenge og piger, så kunne vi se, at hele overdødeligheden lå hos piger. Så samlet set var der en 33% øget dødelighed blandt de børn, der havde fået den nye mæslingevaccine. Men det var en kombination af, at den ikke havde nogen negativ effekt hos drenge, men at den var forbundet med 2 gange højsignifikant øget dødelighed hos piger. Så en vaccine, der havde en specifik beskyttende effekt mod en vaccinesygdom, kunne altså samtidig øge risikoen for at dø af andre ting, der samlet set gjorde, at man havde en fordoblet risiko for at dø, på trods af beskyttelse mod mæslinger. Det fund, det gik vi til WHO med, også efter at have gentaget det, ikke bare i Guinea-Bissau, men Senegal og Zaire. Og WHO noterede, at de syntes, vi havde små tal, og farede det lidt af banen, kan man sige, på det tidspunkt. Men der var amerikanske forskere, som tog de her fund op og testede dem på Haiti, og kunne genfinde præcis det samme. Så nu var der altså 4 lande, hvor der var en forhøjet dødelighed efter højtitter-mæslingevaccinen versus standard-mæslingevaccine, og hvor det var specifikt for pigerne. Og det fund fik WHO til at trække mæslingevaccinen tilbage, højtitter-mæslingevaccinen tilbage. Så den blev indført i 89, men den blev trukket tilbage i 1992 på baggrund af de her fund. Der blev ikke gjort noget systematisk for at prøve at forstå, hvad var baggrunden for den her højere dødelighed. Hvordan kunne en vaccine, der er beskyttet mod en vaccinesygdom, samtidig øge den samlede dødelighed? Der var lidt spekulationer om, at det kunne være, at højtitter-mæslingevaccinen havde været for stærk på en eller anden måde. Men igen, ikke noget systematisk forsøg på at forstå det. Men fundet af de her uspecifikke effekter, både faktisk på det tidspunkt havde vi fundet en gavnlig effekt af mæslingevaccinen, den almindelige mæslingevaccine på dødelighed, den her negative effekt af højtitter-mæslingevaccinen, fik os til at gå i gang med systematisk at undersøge alle vaccinerne i børnevaccinationsprogrammet for deres effekter på den samlede dødelighed. Fordi de her fund havde jo lært os, at de behøvede ikke nødvendigvis at være proportionale med effekten på vaccinesygdommen. Og samtidig havde de også lært os, at vaccineeffekterne kunne være helt forskellige for drenge og piger. Det er heller ikke noget, der havde været studeret tidligere. Så vi gik i gang med systematisk at undersøge alle vaccinerne for deres effekt på den samlede sundhed hos drenge og hos piger. Og så begyndte der at trille den ene overraskelse ind efter den anden, fordi alle de vacciner, vi har undersøgt, har vist sig at have uspecifikke effekter. Deres effekt på den samlede dødelighed kan simpelthen ikke forklares ud fra deres effekt på vaccinesygdommen. Og det mønster, vi så, det var, at når vi kiggede på de levende, svækkede vacciner, som indeholder sygdomsorganismen i en levende, men svækket form, jamen så fandt vi, at vaccinerne reducerede dødeligheden langt, langt mere, end vi kunne forklare ud fra beskyttelsen mod vaccinesygdommen. Men særligt markant var det, at de ikke-levende vacciner, vi studerede, de havde den modsatte effekt. Og den vaccine, vi studerede allermest, det var difteri, tetanus, kihoste-vaccinen, som også bliver kaldt DTP-vaccinen. Den ikke-levende vaccine, den blev indført af os faktisk i 1980'erne i Guinea-Bissau. Ikke meget personligt, jeg kom først senere, men Bandim Health Project indførte DTP-vaccinen i Guinea-Bissau i 1980'erne som en slags service til vores studieområde, i den tro selvfølgelig, at det ville være gavnligt for børnene at få DTP-vaccinen og blive beskyttet mod difteri og tetanus og kihoste. Men det, der viste sig, da vi begyndte at undersøge effekten af vaccinen, det var faktisk, at den var forbundet med øget dødelighed, og den var forbundet med øget dødelighed for pigerne, så den gjorde ingen forskel for drengene. Men piger, der fik den her vaccine, selvom de blev beskyttet mod difteri, tetanus og kihoste, så havde de stadigvæk også en fordobling af deres dødelighed. Det fund
Det gik vi til WHO med, efter at have repeteret det rigtig mange gange. Og WHO iværksatte en undersøgelse af DTP-vaccinen. Og kom ud i 2002. Vi gik til WHO, tror jeg, i slutningen af 90'erne med det her fund. Og så nedsatte WHO en komité for at undersøge det nærmere, og satte nogle andre steder i gang med at undersøge de samme fund. I den proces, der blev vi koblet af. Vi fik ikke lov til at være involveret i processen. Vi nåede lige i starten at smide et par ord ind om, at det var vigtigt, hvilken statistisk metode man brugte til at undersøge data med. Fordi man meget nemt kunne komme til at lave det, der hedder overlevelsesbias i analyserne, hvis ikke man tager højde for, at børn i Afrika bliver set med forskellige mellemrum, og at de børn, der når at blive vaccineret mellem besøg, den information om vaccinen, den får man kun at vide, hvis børnene overlever hen til næste besøg. Så hvis ikke man tager højde for det i sine statistiske analyser, at der er et mellemrum der mellem en given vaccine, indtil man får oplysningen, så kan man komme til at lave den her overlevelsesbias. Vi nåede at kaste et par ord ind om det til WHO, inden de igangsatte deres undersøgelse, men vi blev som sagt koblet af i processen og kunne sidde som tilskuer og se til, mens andre studier blev lavet rundt omkring i verden og vendte tilbage med resultater, der viste en enormt gavnlig effekt af DTP-vaccinen. Der var bare lige det problem, at alle de studier havde lavet den fejl, som vi havde sagt, man ikke måtte lave. De havde ikke taget højde for, at der var det her interval. De havde introduceret overlevelsesbias. Det påpeger vi som svar på de her artikler og rapporter, der kommer ud fra WHO, og som svar på WHO's samlede konklusion, at der ikke er noget problem med DTP-vaccinen. Men det tager faktisk 3-5 år, tror jeg, før forskere på London School of Hygiene and Tropical Medicine faktisk fanger, hvad det er, vi siger, og forstår, at der er et kæmpe problem med de analyser, som WHO har kommissioneret andre sites til at lave. At de har den her overlevelsesbias, som gør, at deres resultater ikke er pålidelige. I samme periode har vi selv prøvet at tage nogle af vores egne datasæt og analysere på vores måde, som vi mener er den korrekte, og på WHO's måde. Og vi kan vise, at når vi laver et studie, der viser, at DTP-vaccinen er forbundet med 50% øget dødelighed, jamen så kan man bare med den her ændrede analysemetode få et helt andet estimat, der viser, at den er forbundet med 30% lavere dødelighed. Så vi har kunnet dokumentere, hvordan valget af statistisk analysemetode er helt afgørende og fuldstændig kan ændre konklusionen fra en negativ effekt til en positiv effekt. Vi får endelig slået hul igennem muren der med de her forskere fra London School, uafhængige forskere, som træder ind, dygtige statistikere og epidemiologer, og siger, at der har faktisk været fejl i WHO's analyser. Og i 2008 publicerer de så en artikel, hvor de skriver, at der er de her problemer med analysemetoderne. Der har faktisk været et muligt problem med DTP-vaccinen, som er blevet underkendt, men på de forkerte præmisser, så vi er nødt til at genoptage diskussionen af DTP. Og på det tidspunkt kommer WHO også ud i deres egen bulletin og siger, det er rigtigt nok, vi har fået påpeget, at der var nogle analysemæssige fejl, så vi må vedblive med at holde øje med DTP-vaccinen. Der sker alligevel ikke rigtig noget. Vi bliver ved med at dænge studier på bordet, men endelig i 2011 er der en smule hul igennem, og WHO bestemmer sig faktisk for at tage kontakt med os, snakker lidt med os frem og tilbage om, at jamen, man må hellere få sat en systematisk undersøgelse. Jeg tror faktisk, det var først i 2013, en systematisk undersøgelse i gang af de uspecifikke effekter. Og det leder så til WHO's review i 2014, hvor konklusionen så er, at vacciner ser ud til at have uspecifikke effekter. BCG og mæslingevaccinen, de 2 levende vacciner, er forbundet med gavnlige uspecifikke effekter, men DTP-vaccinen er forbundet med øget dødelighed. Og det er så på den baggrund, at der nu anbefales, eller WHO får mandat til at pålægge om at lave studier af uspecifikke effekter. Men desværre er der nu her 7 år senere stadigvæk ikke sket noget. Der er ikke kommet de studier til, som på afgørende vis skal være med til at belyse uspecifikke effekter fra WHO's side. Så det har været en lang proces med WHO. Der er sket meget, kan man sige. Der er en vaccine, der er blevet trukket tilbage, højtiter-mæslingevaccine i 1992. I 2002 kommer WHO's bulletin og siger, at der ikke er noget problem med DTP-vaccinen. Vi har godt nok fundet nogle bekymrende fund, men de har lavet nogle studier, der viser, at der ikke er noget problem. Så kommer
den her tilbagevisning af de her studier, som viste, at der ikke var noget problem med DTP-vaccinen. I 2008 har WHO så modificeret lidt og siger, at vi må blive ved med at holde øje med DTP-vaccinen, og i 2014 kommer så reviewet, som siger, at der er nok et problem med DTP-vaccinen. Det kan godt ærge mig, at der ikke har været mere interesse fra WHO's side i at se ind på de her uspecifikke effekter. Vi synes faktisk, at vi har haft ret i de ting, vi er kommet med højtiter mæslingevaccinen og også med DTP-vaccinen. Hele det forløb, vi har haft med dem, illustrerer ganske godt, at det er tungt at komme igennem, og at der nok er en vis indbygget modvilje i systemet mod at tage imod de her nye forskningsfund. Vi fortsætter ufortrødent, og vi sender breve til WHO, hver gang vi støder på noget ny forskning, som vi mener bør have deres interesse. De breve ligger på vores hjemmeside. Vi har ikke tænkt os at give op. Hvis jeg skulle skrive til WHO i dag, og det kunne jeg sagtens finde på at gøre, så ville det jo være at skrive, hvad sker der med de uspecifikke effekter. I 2014 lavede I selv et review, der med al tydelighed viste, at der var uspecifikke effekter, og at de var vigtige. Strategic Advisory Group of Experts on Immunization, som er WHO's rådgivende organ vedrørende vacciner, var meget klare om, at der var behov for mere forskning. Så vi vil gerne høre fra jer, hvad I har tænkt jer at gøre.